Her til aften rykkede Nordjyllands beredskab endnu en gang ud til en brand i Fjerritslev. Endnu en brand i Fjerritslev. Rækken af brande i området omkring Fjerritslev. Efter den påsatte brand i Fjerritslev. Når der kommer en ny brand, så kan man mærke det. Jeg frygter faktisk rigtig meget, at jeg skal være den, der ser det. For jeg synes, det er ubehageligt, at jeg skal ringe og sige, at der er en brand her og der. Jeg er ikke begejstret for private vagtværn. Jeg kan ikke bare sidde på hænderne, så længe der er det løs i byen, som der er. Det næsten 100 år gamle Svinkløv Badehotel brændte ned til grunden på grund af noget så simpelt som en defekt tørretumbler i slutningen af september 2016. Siden da har Fjerritslev-egnen i det nordvestlige Jylland været hærget af mere end 20 påsatte brande. Hvordan reagerer et lokalsamfund på en trussel, man aldrig ved, hvornår rammer? Og hvad med frygten for, at man er den næste, der står med et hus i lys lue? Og mistroen til alt, der stikker den mindste smule ud fra normalen. Opstår der splid, eller kommer man i virkeligheden tættere på hinanden? Jamen altså, det er jo her, jeg har sat mine barneben. Det er her, jeg har brugt rigtig mange timer. Jeg har reddet meget, og jeg har også brugt hallen. Og det er det, der gør, at det rammer hårdt. Man har ikke, altså, jeg kan mærke det selv, når jeg kører ned af her. Man bliver lidt berørt af det. Skal faktisk helst ikke køre den her vej. Jeg vil faktisk helst køre den anden vej. Ja, det kan jeg godt mærke. Det var planen, at jeg skulle have blevet gældfri på den her år, og så skulle til at leve godt. Selvom det er en tidlig alder, så det kan være, at det var meningen, at der skulle være lidt modstand, at man skulle kæmpe lidt mere for. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er pisseirriterende, fordi det koster mig penge af helvede til. Og det går også ud over os derhjemme. Vi skal spare, og vi skal dit, og vi skal dat. Selvfølgelig er folk, der er begyndt at holde øje. Altså, vi er da alle sammen række for, at der skal ske mere. Vi ringer jo lige til hinanden, og så skal vi lige køre en tur ned og kigge, eller skal vi lige køre en tur og få en øl, så kan vi lige køre ned forbi hav og kigge. Så får vi lige en par øl, og så kører vi hjem igen. Det er blevet sådan, at det er det eneste folk, de snakker om, og det er sådan meget det, der er sådan hovedpunktet her nu. Det er virkelig, at hver gang man hører en sirene, så tænker man, nej, nu er det brand igen. Og det behøver det jo ikke være. Det kan jo lige så godt være en ambulance, der kører til Aalborg. Altså jeg tror sådan, at det gør for fællesskabet, at det bringer folk tættere sammen. Fordi at vi nemlig har noget, vi kan stå op for sammen. På trods af, at Fjerritslev er en mindre by med ca. 3.000 indbyggere, er den ikke så søvnig, som man kunne forestille sig. Byen har et rigt foreningsliv og et gymnasie med over 600 elever fra byen og det store opland. De mange butikker er et tydeligt tegn på en lokal stolthed over, at man ikke bare er en uddøende udkantsby. Ja, jeg ved snart ikke, hvad man skal sige til det. Vi er et lille lokalsamfund, hvor vi egentlig går og passer på hinanden og hjælper hinanden det, vi nu kan. Så jeg har selv været herfra i nogle årrække, jeg har været i Hamburg og København, men er alligevel kommet tilbage, fordi og det havde jeg forsvoret, dengang jeg flyttede hjemmefra. Men altså, det er faktisk et rigtig skønt område. Du kan gå en tur ved vandet, du kan gå en tur i skoven, og
At folk kender hinanden og hilser på hinanden i brusen, og det er bare, det er hyggeligt. Der er mange, der har ringet, og mange, der har sagt, ej, det er vi godt nok ked af, og hvis der er noget, de kunne gøre, og frem og tilbage. Men der har så også været nogen, som har været meget nysgerrige. Altså, Fjerritslev er jo en by med godt 3.000 mennesker, som på godt og ondt, ikke? Fordi jeg tænker, det er en by, hvor der er nærhed, og hvor der jo normalt er en tryghed i forhold til at kunne lade sine unge mennesker færdes ude om natten og sådan noget. Så jeg tænker, det er et trygt samfund, hvor forældrene er glade for, at deres børn vokser op. Men trygheden i Fjerritslev smuldrer, og mange vil kun udtale sig anonymt. Jamen det har jeg simpelthen valgt, fordi at Fjerritslev og omegn, det er et lille lokalområde. Og eftersom vi ikke rigtig ved, hvad det er for en gut, der går rundt, ikke, så ved vi heller ikke, hvad han fejler, kan man sige. En, der går og stikker ild til så mange gårde og hus, er af god grund ikke rask. Og så vil jeg være ked af at sætte ansigt på i hvert fald og nævne et navn. Og det er jo i frygt af, er det vores tur næste gang, er det vores hus, der bliver brændt. Vi har børn her, og vi ønsker ikke at stå i en risiko for at lige pludselig have en mand, der sætter ild til en stag eller hus. Ja, det er lige oppe ved det der løvtræ, I kan se, der er ved at gå ud. Vi kan prøve at gå om bag på den anden side, og der står han jo formidabelt. Der kan stå og lure ned her. Der er jo helt sikkert ikke så mange, der ved, at man kan komme herind bagved, at der er åbent herind bagved. Her kan vi se skaden på huset. Det blev heldigvis ikke så omfangsrigt, det der. Der er cirka 1 kvadratmeter, der er brændt væk, og så blev de nødt til at åbne tag op i toppen, for at være sikker på, at ilden den ikke bredte sig yderligere. Huset er et gammelt hus fra midten af 1700-tallet, der stadigvæk står med de oprindelige vægge. Så det har været lidt en skam, hvis det var forsvundet. Fordi det ikke blev værre, end det gjorde, det var simpelthen fordi, at dem, der var til stede, de var vældig snarrådige og fandt noget spand i en fart. De løb simpelthen frem og tilbage, fik lavet en kæde med vand, og så stod der 2 høje personer, der kunne smide på derop, så det ikke bredte sig yderligere. Jamen, jeg tror, vi er kommet til det punkt nu, at folk de ser ikke kun på folk udefra. De ser også ind, at man kører god grund, men ved jo ikke, hvad det er for en type, der går rundt og har lyst til at stikke ild til husene. Det er sådan lidt mærkeligt, fordi at man gør sig alle mulige mærkelige tanker, og man tænker hele tiden, jeg ved, om det bliver i morgen, eller jeg ved, om det bliver i dag, eller altså, det bliver sådan lidt dumt, det hele. God eftermiddag. Rækken af brande i området omkring Fjerritslev fortsætter. I aftes blev der først sat ild på 2 containere, og kort før midnat gik alarmen igen. Denne gang med en større brand i et halmlager på Vestergårdsvej ved Akersund. På sådan noget som det her kan vi bruge frygtelig meget vand, uden at selvfølgelig får vi slukket det, men det er bedre at lade det brænde ned. Jeg kan ikke være sikker på noget som helst. Altså, på en eller anden tidspunkt, så kan man jo godt mistænke, eller være rej for, at det går ud over folk eller dyr eller noget andet. Selvom politiet har fået mange tips, at efter 20 brande ikke lykkes dem at opklare mysteriet. Og på skolen frygter lederen, at ikke alle siger, hvad de ved. Vores unge mennesker er jo en del af bylivet, og fredag og lørdag nat i hvert fald, ikke? Og det kunne jo godt være, at de stødte ind i noget, og så alligevel ikke vil give det videre. Der er jo sådan lidt, både blandt dem selv, men også i forhold til politiet, at man skal helst ikke sige noget. Man skal ikke være stikker. Endnu en brand i Fjerritslev-området. Det var i aftes tæt på at koste en 89-årig kvinde livet. Folk i lokalområdet har jo i lang tid gået og sagt, det er døde ting, der bliver stukket ild i her. Så man har måske ikke været så ren for sit eget liv. Men lige pludselig,
Så ser man et stråtægt hus, hvor der bor en ældre dame inde i, ikke? Der skal reddes ud af huset, for ikke at brænde ind. Og det giver jo lige pludselig en helt anden twist på det her. Og det øger simpelthen frygten i lokalområdet for, hvad der sker. På Fjerritslev-egnen har man altid lavet sjov med, at hvis man så politiet, var de nok kørt forkert. Men efter en weekend med 2 brande, der nær har kostet menneskeliv, er pludselig patruljer overalt. Og ordensmagten er bestemt ikke de eneste, der gerne vil have fat i brandstifteren. Jeg synes, det er en god idé, hvis det bare er det, de gør, at de kører rundt og holder øje, og så i øvrigt meddeler politiet, hvis de ser noget mistænkeligt. Risikoen ved det er jo, at man simpelthen kan fejlfortolke noget af det, man ser, og så risikerer at komme til at lave et overgreb mod nogen, der er helt uskyldige i sin iver på at pågribe en gerningsmand. Jamen, hvis jeg ser noget mistænkt, som vi kan tage den bil der. Altså, hvis jeg synes, der er mistænkt, som så har jeg taget nummerpladen på den. Og så havde jeg gemt dem, altså tid og sted, og hvad det var for en bil. Og så skulle der så blive noget i det her område, så indleverer jeg det til politiet. Kommer der nogen gående et sted, hvor der heller ikke lige er tidspunkt at gå på, jamen, så er jeg også opmærksom på dem. Jeg observerer og giver besked videre til politiet. Altså, der er en tyk streg under, at det ikke skal være selvtægt. Fordi jeg skulle lige se, jeg er nødt til at se den bil, der var derinde. Og den holdt ind i. Men det er jo ikke, fordi det er jo oppe ved et hus, så der er jo simpelthen ikke lige noget mistænksomt ved den. Man kommer til at se spøgelser alle steder. Ja. Og det skal man passe lidt på med. Altså, jeg hører godt, at folk de kan også føle sig forfulgt. Altså i byen, hvis jeg nu jagtede en bil rundt, hvilket jeg ikke vil gøre. Men kørt efter den, og det er der måske nogen, der har gjort, at jeg kan heller ikke udelukke, at jeg måske har gjort det i starten. Så kan folk godt føle sig forfulgt, og det er jo ikke meningen med det. Altså, det er jo for at skabe tryghed. Det er ham, der kom kørende der, var faktisk ham, som jeg havde i går. Nu stopper han lige. Hvad? Jeg har lige fortalt om historien fra i går, hvor jeg holdt op og gemte mig op for dig, fordi du holdt nede i byen. og så har vi to hinandens nummerplader. Skud fra hoften, så vil jeg gætte på, at der kører 20 rundt. Hej Gralit. Nej. Er du på arbejde nu? Det var godt. Vi ses, Gralit. Og specielt i sådan noget her, så står vi sammen. Det er en super dejlig by. Jeg kommer aldrig herfra. Jeg var lige 2 måneder i Aalborg, men nej, tilbage til Fjerritslev. Da de her brande de startede, så kunne man jo mærke, at rundt omkring i byen, så var det jo et stort samtaleemne. Så jeg begyndte at høre om, at børn ikke kunne sove om natten. Så tænkte jeg, at det kunne være, at det var godt, at vi holdt et møde om det her. Så tænker jeg, at det tager cirka tid. Vi har fået en erfaring sammen. Det er en situation, man kan lære af alle sammen. Det kan man altid af kriser. Samme dag som borgermødet bliver afholdt, sker der pludselig noget, mange i området har ventet længe på. En 33-årig mand fra Fjerritslev blev i eftermiddag i retten i Hjørring fremstillet i grundlovsforhør sigtet for at stå bag 23 brande. Altså, jeg er jo glad for, at der sker en udvikling i sagen, og der er en, der er sigtet i sagen. Men samtidig så er jeg også rigtig ked af, at det faktisk er en lokal mand, der er sigtet i sagen. Det gør ondt. Det gør det. Jamen, jeg tror da, altså det vil jo stadigvæk være noget, vi snakker lidt om frem og tilbage, og jeg håber jo med tiden, at det er noget, der, ja, med at der forhåbentlig ikke sker flere brande, at det er noget, der vil fylde mindre og mindre i vores hverdag, så vi kan komme tilbage til det her trygge, som vi har heroppe, og som vi altid har nyt godt af. Jamen, jeg havde lige været ved frisøren, og så skulle jeg på arbejde nede med det bagefter, nede ved blomsterforretningen.
Og det første, hun siger til mig, det er, at nu har hun hørt, hvem det er fra nogle kunder, og fortæller, at det er ham. Og så siger, at det kan bare ikke passe, og folk de er helt sikre, om det ikke bare er et rygte, fordi sådan er det jo nogle gange. Nogle gange kan der komme ondt rygte i gang. Men at det var noget, der var helt sikkert, fordi det var de folk, der selv havde ringet og meldt ham. Hvor politiet havde rykket ud næsten lige efter. Det er jo sådan lidt blandet følelse, for selvfølgelig er man glad for, at de har fanget personen, men det er jo også træls, at det skal være en lokal. Det var lidt det, man havde frygtet. Det var jo lidt det der med, at vi snakker om, at det skulle være en, der slog benene væk under alle. Og det endte det jo så også med.